Okay. Okay. Hej Pia. Ja, jeg har valgt at lave en audition-video til jer. Og jeg håber, at I synes om den. Jeg skal måske lige sige, at jeg er meget let til grin, og ja, det sker ret tit, og jeg er meget fjollet måske, men ja, så ved I det, og det er på plads. Så jeg ved ikke, om der måske kommer et... ja, der kommer lidt info om mig selv. Okay, det er sådan lidt første gang, jeg gør sådan noget her, så måske er jeg ikke så god til det, men jeg prøver. Ja, okay. Jeg hedder Nadia, og jeg er 19 år. Jeg bor i Aalborg, og har boet der sådan cirka hele mit liv. Jeg har en kæreste, som jeg er meget glad for. Og jeg blev student i sommers. Så jeg laver faktisk ikke særlig meget. Jeg er medlem af Fitness World, som jeg prøver på at træne i, eller træne hos, ved på et eller andet, 3 gange om ugen. For ellers bliver jeg simpelthen for tyk, og det gider jeg simpelthen ikke. Jeg har lært jer at kende igennem min bedste veninde, som hedder Karina. Hun er lige blevet jeres nye pige. Og så synes jeg simpelthen bare, at det var et alt for fedt koncept, I havde fået gang i. Og jeg synes virkelig, at det er super cool, at I har alle de der ugens must og de der udfordringer, man skal tage. Det er virkelig fedt, og man får virkelig udfordret sig selv. Det var noget, jeg aldrig kunne gøre sådan, ud over det her, men nu prøver jeg at overskride en grænse. Og jeg ved ikke, I så anden tidligere, det viser bare lidt, hvor underlig jeg er. Altså, den kan sidde ja, den kan være alle steder. Ja, altså, jeg ved ikke, jeg synes, I skal vælge mig, fordi at jeg har set, at inde på Facebook, der har jo, altså Karina har jo, er blevet medlem nu. Så jeg har set, at i uge 39, der skal man vise vores, måske mit pasbillede. Og jeg synes simpelthen ikke, at I kan leve uden at se det. Altså, I skal se det. I dør af grin, når I ser det, helt seriøst. Det er, altså, jamen, jeg ved ikke, hvad det ligner. I skal bare se det, så derfor synes jeg, at det er mig, I skal vælge. Og fordi, at I kunne få en masse sjov ud af det. Altså, jeg fjoller som ingen før, og altså, der står mærkelige ting på min væg hele tiden og sådan noget. Så ja, altså, please, jeg synes, det kunne være mega fedt. Ja,